Ja, det er fint. De store drenge er ikke tilfredse. Ja, drageørjobbet, det er jo ved at blive sporet. Altså, det var sgu da dig, der planlagde det. Ja. Det er jeg ked af. Altså, var det ikke det der med teamwork og med... Der er udbud og efterspørgsel. Altså, skyder du mig, Claus? Prøv at se det, som om jeg opkøber en mindre virksomhed. Wake up.